Ja, vi er afsted her på IFLA 2012 med projektet Litteraturen finder sted, som handler om elektronisk litteratur og performance litteratur. Vi har nogle eksempler med på, hvad vi har gjort her i årenes løb for at få, hvad hedder det, bragt fokus på de her litteraturgenrer, som, som er spændende, men måske ikke får den opmærksomhed, de har fortjent. Så vi har lavet forskellige projekter, blandt andet Roskilde Festival-projektet, og hvad hedder det, vores projekt med at lave en poesimaskine, hvor man kan lave sit eget digt ved hjælp af at trykke på nogle interaktive bøger. Og så selvfølgelig også på de måske mere traditionelle, hvad hedder det, performance-litteratur med altså oplæsninger, poetry slam, litterær performance. Og vi er rigtig glade for, at folk tager rigtig godt imod det, og synes, det er nogle spændende idéer, vi har til, hvordan man kan gøre for folk interesseret i det. Specielt synes de, at det er spændende, at vi har fået unge mennesker interesseret i litteratur på en helt anden måde, end hvad man er vant til. Det har været rigtig spændende at være her på IFLA og præsentere de her nye aspekter af litterære former, som vokser og som er på tværs af kunstformer, som ikke er, der ikke er så meget fokus på i bibliotekerne endnu, men det er det sådan set, det drejer sig om. Og vi har to spor. Det ene det er performance litteratur, og det andet spor det er digital interaktiv litteratur, som vi arbejder med at placere på biblioteket og videreformidle digitalt forskellige arrangementer, performative arrangementer, så folk de kan se det bagefter. Vi er med på IFLA i år for at få, kommunikeret de idéer og få formidlet de ting, som vi har lavet og givet dem videre til, til andre. Vi har gjort det en del i Danmark, og det er ret sjovt at prøve at få dem ud til, til den store brede verden. Og der har været stor interesse, specielt fra altså, europæiske biblioteker og amerikanske, som ser meget stort potentiale i den her, de her nye formidlingsformer. Og den måde, vi har brugt, dels hvor vi har været, lavet det på biblioteket, og også hvor biblioteket kommer ud andre steder, ud af vores sådan, tryghedszone. Thank you.